Jeg bruger ikke særlig meget makeup til hverdag, og jeg vil egentlig helst bare stå op om morgenen og gå ud af døren, uden at skulle komme makeup i mit ansigt. Der er det helt vildt dejligt med en laserbehandling, fordi jeg slipper af med mine solskader, og jeg får mindre porer af den, og det er jo en win-win for mig. Jeg har to yndlingsbehandlinger hos V-Touch, og det må helt sikkert være Botox og ansigtsbehandlinger. Bare fordi det giver jo min hud en helt anden glød og gør, at jeg ikke behøver at gå med makeup. Jeg har primært fået en behandling på Retouch, der hedder Ultracell, som er en opstrammende laserbehandling af huden. Jeg har fået den på halsen og i ansigtet, og for mig er det ultra vigtigt, at min hud ligesom stråler, og det giver mig et boost at få den behandling. Det betyder rigtig meget for mig. Det gør mig glad, når jeg synes, min hud stråler. Min absolute favoritbehandling, det må være Profilo. Jeg er fuldstændig vild med Profilo og får det 2-3 gange om året. Det er et produkt, som bliver lagt her i underansigtet. Man kan også få det andre steder, men det er der, hvor jeg får det. Og det giver mig lige den der plumness og sådan friskhed og ekstra fugt til huden indenfra. Det er så svært at vælge, hvad for nogle behandlinger, der er min yndlings, fordi der er virkelig mange. Men Microtox, som også kaldes Red Carpet, er en af mine yndlings. Nogle af mine favoritter er Microtox og hudfornyelse med laser. Så har jeg fået lavet bryster, og jeg har sådan nogle, eller jeg havde sådan nogle ar her, som var ret mørke, som jeg var lidt ked af. Men nu har jeg været hos laseren 2 gange, og nu er de nærmest væk. Min yndlingsbehandling hos Retouch er at få en baby Botox, fordi det er sådan en let Botox-behandling, og jeg kan godt lide, at det ikke bliver for meget, og man ikke totalt mister sig selv og mimik i ansigtet, så det er lidt, og det er godt. Jeg har fået permanent hårfjerning med laser, og findes der noget bedre, end ikke at skulle tænke over at bevæge ben? En af de behandlinger, jeg får lavet, er permanent hårfjerning, som jeg er totalt afhængig af. Og bare det at ikke skulle stress over barbering eller røde knopper i bikinilinjen, når man skal i badetøj eller til en skydning. Jeg synes bare, det er simpelthen noget, jeg er blevet så glad for.